hende, Svinebo? Jeg har fået fat på en palle. Nu skal jeg have fjernet midterbrættet. Jeg tænker, at jeg vil lægge boet her under træet. Jeg starter med at folde plastik ud. Så har jeg fundet en træplade. Og jeg har fundet en metalplade. Nu skal jeg egentlig bare have den kamufleret. Og snart begynder bladene at falde, og så kan jeg jo også lægge dem på. Og så er jeg færdig. Det tog 60 minutter. Og her ligger den. Det er jo ikke sådan, at man lige lægger mærke til det som et pindsvinebo. Men her er indgangen. Så nu håber jeg, at den vil flytte ind.